Hvad mener de? Har de kendt med? Men jeg vidste, de ville ske. De to drenge er jo ikke til at styre, men de skal blive klapset. Hvad skal de? Det er slet ikke drengene, der har gjort det. Ikke det. Det var mig, vi kunne få altså beknaldet deres rude, men jeg skal sørge for, at der bliver sat en ny i med det samme. De? Spiller de fodbold? Det var meget, meget dygtigt i min ungdom. Jeg var på byholdet. Ja. Nå, men jeg må se at få fat på den klare mester. Ja. Vil I faktisk lige på sagen, hvad en klarmester gør, når han ingen ruder har? Hvad siger de? Hvad en klarmester gør, når han ingen ruder har? Ja, han spiller vel spar. Værsgo. Tak. Tak.